Hej og velkommen til bloggen eller til webshoppen. Vinteren er ved at være færdig, selvom det kan være lidt svært at se i dag. Men hvis du har beskyttet din bil ordentligt før vinteren, som jeg sagde vi skulle med lakforsegler og voks, så skal vi til at lave den, der hedder efter vintervasken nu. Og hvad er det, der er det vigtige nu? Jo, der er stadig salt på vejen. Det vil sige, behøves man lave den i dag? Nej. Kan man lave den om en måned? Ja, det er en god idé. Kan man lave den flere end en gang? Det er man også velkommen til. Men det vigtige her, det er at sige, processen er delt op i to. Den ene del af processen, det er affætterdelen. Det er der, hvor vi skal have løsnet salt, skidt og snavs fra dele, hvor der ikke er lak. Det vil sige, der hvor vi affætter, det er der, hvor vi ikke har lakforseglet og vokset. Den anden del, det er den, hvor vi gerne vil have vores lakforsegl og voks til at blive siddende. Der går vi ind og bruger pre-wash, og vi gør det to gange. Det vil sige, vi skal have skyllet bilen og vasket den med pre-wash to gange. Og så håndvasker vi den til slut. Hvorfor er det, at vi ikke affætter hele bilen nu og kommer helt i bund? Det er fordi, saltet vil stadig ligge på jorden et stykke tid endnu. Det vil sige, vi skal lige have det sidste væk. Vi skal hen og ramme marts, start april, før vi affætter hele bilen, og før vi går i gang med at klæbare den og tjærefjerne og alt det her, hvor det er, at vi virkelig kommer i bund med lakken, før vi skal til at polere den. Så nu, der skal vi have affættet steder, hvor der ikke er lak, og vi skal have vasket steder, hvor der er lak for sejler og voks, altså der, hvor der er lak på bilen. Bare lige for at vise jer først, bilen her, min egen, har været ude for det, som jeg godt kan lide, man gør i løbet af vinteren, det er at lade være med vasken. Fordi hvis du har lavet baggrunden rigtigt, hvis du har lavet dit forarbejde ordentligt, så er der ingen grund til at vaske den i løbet af vinteren. Med mindre selvfølgelig, du har en indendørs vaskefacilitet med opvarmet vand, så skal du være hjertens velkommen. Men det der med at stå og vaske bil i frostvejr, det bliver noget hø, og vaskehallen, det er jo forbudt. Så det vil sige, min bil ikke blevet vasket her i tre måneder ved at skyde på det her nu. Men problemet er det, at hver gang det har regnet lidt, så ser den faktisk okay pæn ud. Lad os komme i gang. Hvis vi starter med der, hvor der er lak på bilen. Hvis du har en skumlanse eller tilsvarende, så kan du med fordel bruge den her Advanced Neutral Snow Foam, som der er forblandet. Og det som vi altid gør, det er at vi lægger cirka sådan her i bunden, hertil, og fylder op med vand. Alt efter hvor hårdt vandet er der hvor du bor, så kan det være at du skal have lidt mere eller lidt mindre i, for at få den opnået, eller for at få den ønskede skumeffekt. Den anden version man kan gå på, det er hvis man godt vil vide hvor kras tingene er blandet op, så kan man blande den med en Citrus Pre-Wash og en Snow Foam. Så kan du selv justere mængden af de her to forskellige. Det er det, vi har prøvet at gøre her. Fordi hvis det så ikke skummer, som du vil, så får den lidt mere skum i. Og hvis du ikke synes, den er aggressiv nok, så får den lidt mere citrus pre-wash i. De steder, hvor man skal affætte bilen, de steder, hvor vi skal affætte bilen, der hopper vi herover og kigger. Der har vi bare ganske almindelige Poor Boys Bio APC affætter. Og det er sådan en flaske her. Og den er bare blandet halv op, fordi vi skal have en sådan nogenlunde kraftig blanding. Vi starter med vores højtryksrenser og rent vand. Vi skal bare lige have taget så meget af som muligt, før vi begynder at lægge pre-washen på. Det er bare lige, du ved, bare lige for at få skyllet den igennem, så det værste falder af. Forvask med skum. Vi har blandet den op til ungefær her omkring, og så vand for resten. Så vi lægger et lag ud, og så venter vi et par minutter, så skyller vi det af. Husk, når I kører med den her, at komme ordentligt ind i kanterne her hele vejen og op under ting, så det hele det lige får sig en tur.
Nu har vi taget forvasken og skummet den på, og den har fået lov til at sidde der i 4-5 minutter. Så det vi gør nu, det er, at vi skyller den, og så giver vi den endnu en gang forvask, og så slutter vi af med at affedte de steder, hvor det var, at der ikke var, var lagt på bilen. Så prøv at kigge med hernede en gang. Og den forskel på en bil, der ikke har været vasket i 3 måneder, den er jeg ret tilfreds med. For det siger, at lakforsegleren voksen har holdt skidtet væk fra lakken, og at pre-washen lige har fået blødet op. Så nu prøver vi lige at skylle resten af bilen. Hvis I lægger mærke til, når jeg kører her, så er der sådan et lille trick. Det er alle steder, hvor der er lister og deslignende, der vinkler jeg lige min højtrykker lidt, så den lige kan komme til at skubbe, så vi lige kan få det ud, der ligger indenunder. Prøv at kigge her engang. Første gang pre-wash er blevet lavet nu, og vi gik ikke så meget i detaljen dengang, da vi gjorde det, men det gør vi nu. Så nu har vi taget endnu en gang pre-wash. Hvis du har den ene eller den anden type, så bruger du bare 2 gange den samme. Vi har valgt at bruge 2 forskellige her, bare lige for at vise begge 2. En pensel er din bedste ven nu, fordi nu er det, vi skal have lagt det her pre-wash ud over. Og så skal vi virkelig ind og nusse alle de steder, hvor der kan sidde lidt ekstra. Så det er det, der er planen, men hvis I prøver at se forskellen allerede nu. Vi har ikke rørt bilen endnu med hånden, vi har kun pre-washet den og skyllet den. Vi er allerede over, hvor det er en del mere tilfredsstillende, og jeg er faktisk rigtig glad for at se resultatet af min lakforsegler og min voks, det må jeg skulle sige. Så lad os prøve at give den et lag af den her. Steder, som der godt kan være rigtig meget ballade med, det er sådan noget som sådan nogle render heroppe. Og det er der, vi skal have penslen i spil nu, for lige at være sikker på, at vi kommer helt i bund. Første gang, vi kørte pre-wash henover, der begyndte vi ikke at røre ved det. Der ville godt have, at det blev løst op, og det blev skyllet af. Men det har vi jo gjort nu, så der burde ikke sidde så meget tilbage. Andre steder, kanter, her, stille og roligt, ikke noget med at trykke. Bare lige komme ind og arbejde lidt med tingene. Igen her, den kant heroppe. Vi er rundt om sådan nogle ting her. Vi er inde i sådan nogle ting her. Få det lige arbejdet lidt med her. Sådan her. Kom det hele rundt en gang. Vi er steder som. Håndtag. Slet. Luk. Steder som håndtag her. Lige få dem taget helt ind herinde i kanten. Herinde af. Ind op under. Og så lige hive i dem en gang uden at åbne døren. Kom derind. Ordentligt. Få det hele ud hernede. Det er der, hvor salten den sidder. Og den bliver siddende hele sommeren og sidder og tumler rundt herinde bag og begynder at skabe problemer. Vi er steder som hernede. Kom godt ned under her. Sådan samlinger som her, hvor man lige kan få halvdelen af hårene ind. Hvor man lige kører det ind her engang. Og igen, ikke noget med at trykke på lakken. Det er bare lige for at få dem ind igennem.
Så alle sådan nogle steder, spejle. Kom godt ordentligt op, rundt ind. Og det gør vi så imens, at, at prewashen den får lov til at stå og virke, fordi den må godt sidde 5 minutter, den må også godt sidde 10 minutter. Så længe den ikke sidder og tør op, så kan man bare lige en gang imellem lige give den en spuler igen, sådan så den lige bliver ved med at være våd, ikke? Og så rundt med den her, det er din ven nu, vi skal igennem, og i bund med alt. Vi har selvfølgelig også lavet en pre-wash blandet op i en sprayflaske, så når vi nu skal ind i steder, hvor vi ikke har lyst til at plaske vand helt vildt ind, så mens vi lader pre-washen væk ud på bilen, og vi har gået den igennem penslen, så tager vi også herinde. Giver dem et lag og får arbejdet herinde i alle kanter og hjørner. Så fik vi kørt anden gang med pre-wash, og den her gang med penslen også, og vi kom ind i alle kanterne. Så nu prøver vi at skylle den, og så er det dertil, at vi kan nå uden at røre ved bilen, og så skal vi i gang med at vaske den. Men inden vi vasker, så skal vi lige affedte de steder, hvor der ikke var lagt, det vil sige kasserne, hjulkasserne. Det er undervognen så meget, som vi nu kan komme til. Og så bør man måske også her overveje at lave sin motor, og der skal man huske, at man lige skal køre ned forbi tankstationen, fordi der har de et olieudskil, så står man ikke og sviner hjemme i sin egen have. Medmindre at man er ligeglad med det, så skal man være velkommen til det, det skal jeg ikke blande mig i. Men jeg viser en anden video, hvordan man laver motoren, fordi det tager vi ikke med i dag. Men affedt, og så skal vi i gang med at vaske. Så lad os prøve at skylle den en gang mere. Og der skal nok være en af jer, der har undret jer, hvor tæt er det, han går på med den højtryksrenser, fordi den kommer altid, den er helt standard der. Hvor tæt på må man gå med højtryksrenseren? Vi kan lige så godt lige smide den her. Så tæt her. Så længe det ikke går ondt på hånden, så går det heller ikke ondt på bilen, og så meget tryk er der ikke på den. Så hvor tæt må du gå på med den, du har derhjemme? Jeg har absolut ingen idé, men gør sådan her. Og hvis det ikke går ondt, så går det heller ikke ondt på bilen. Sidste gang vi skyller pre-washen af her, så går vi lige en ekstra gang op i skærmkasserne, fordi vi skal affedte på næste gang, så bare lige for at blødgøre lidt. Nu skal vi til den næste affedtning. Man kan gøre det på to måder. Et, det er med en sprayflask, som den her. Blandet 1-2. Det andet man kan gøre, det er at skrue den her på sin skumlanse. Og så kan man blæse affætter på bilen, altså på de steder, hvor der ikke er lagt. Det vil jeg vælge at gøre nede under bilen, fordi dernede der har jeg svært ved at komme ind og spraye. Så en højtryksrenser og en skumlanse til når jeg skal ind under bilen. Og ellers så er det bare at komme her, så kan jeg prøve at se. Sæt på briller på. Whoops. Her. Og så er det at komme godt ind her alle stederne. Har man muligheden for at skrue sin dæk af, så er det selvfølgelig smartere. Har man ikke, så kan den bare have en ordentlig tur herinde. Når vi så har kørt affætteren på, så alt efter hvor tørt eller hvor vådt det er vejret, så kan man lade den sidde i 5, 8, 10 minutter hernede. Jeg har taget en opvask først. Den er rigtig god. Fordi når den så er ved at være og have siddet der i et stykke tid, så er det bare at komme ind ordentligt og få bearbejdet den herinde. Op i alle kanterne, der sidder en del, som I kan se. Få det hele med ud. Igen har man muligheden for at få på dækken af, så er det også en rigtig god idé. Så er det bare at køre rundt under det hele. Skyld den her selvfølgelig en gang imellem i lidt vand. Og ellers så bare komme så langt ind under bilen, som man kan komme. Så er vi nået frem til fælgene. Det er det sidste trin.
Og man kan eventuelt gøre det her imens affinderen den får lov til at sidde og virke oppe i skærmkasserne. Men med fælgerne, så man kan vente til man tager dem af og skifter til sommerfælge. Man kan også lige give dem en shiner nu, bare lige så man får det værste salt af dem. Og det vi bruger her, det er fælgerens syrefri, fordi vi har beskyttelse på vores fælge, fælgeforsegler, så det vil vi helst ikke udlægge alt for meget. Så en gang fælgerens på. Husk på, at fælgen har ikke været vasket 3 måneder heller, så hvordan det bliver, det ved jeg ikke, men lad os prøve at kigge på det. Vi lader det sidde i 2-3-4 minutter. Det er rimelig koldt i vejret, så det kan godt holde i hvert fald 3-4 minutter, før det tørrer op. Og når vi så har lavet det tørre op, eller når vi ikke har lavet det tørre op, men når vi lader det sidde, så kører vi den inderste del af fælden igennem med sådan en her, og den yderste del af fælden igennem med en sådan her. Hvis man har nogle lidt genstridige fælge, og man går op helt ind i bunden, så kan man bruge en sådan her. Fælderensen har fået lov til at sidde og virke et par minutter, så nu prøver vi at kigge. 3 måneder uden vask. Lad os prøve at se. Kommer ind i alle kanter og hjørner her den her gang. Virkelig grundigt. Prøv at tjekke de æger, vi bare lige har taget. Så tager vi resten om et øjeblik. Jeg kan tydeligt se forskellen her på hvor lysen bliver herop og hvor lidt gul den er hernede. Prøv at se, hvis jeg fjerner det her, mens vi kigger. Der skal ikke mere til, hvis fælgerne er blevet beskyttet ordentligt før vinteren. Det man så har tilbage her, det er bare et par tjærepletter. Det tager vi med en klæbar lidt senere, så det skal jeg nok vise jer. Tjærepletter. Enten med en klæbar eller med lidt tjærefjerner, men jeg skal nok vise det. Når man tager fælgerne, husk at komme helt ind her i bunden og få dem taget helt ind bag til. Det sidste vi skal have gjort nu her, efter vi har skyllet, pre-wash, affældet og lavet fælgene, det er, at vi skal have vasket bilen. Fordi der sidder altså stadig en lille smule vejfilm på, så det er det sidste vi gør. Og i dag der skal vi gå ekstra grundigt til værks, det vil sige, at vi har taget de to spande frem, vi kører to spande systemet. Det vil sige, at vi kører en spand til at rense i, og så kører vi en spand med sæbevand i. Og det man gør, det er, at man dypper i rensevand, dypper i sæbevand, vaske, så er vaskehånden blevet beskidt. Ned i rensevandet, få det værste af, ned og køre på gridgarden nede i bunden, og så over i den anden spand, og så kører du videre deroppe. Jeg har taget varmt vand i vaskespanden i dag. Det er luksus ud der. Så vi skummer lige autoshammeren op her. Sådan der. Så tager vi vores vaskerhånd. Lige får skyllet den godt hernede. Over i det rene vand her. Upti. Og så op på bilen her. Og vi starter som altid op fra, og så kører vi ned. For demoens skyld tager jeg bare bagenden her. Og det der er det vigtige her, det er at få lige trykket med fingrene herop, helt op under, så du lige får trykket den lidt ind alle stederne. Vi har været der en gang med penslen, vi har været der med forvasken. Nu er vi der også lige med vaskehånden en gang. Og altid, som jeg altid gør, firkanter, så sørger man for ikke at glemme nogen steder. Vi ser en firkant her. Sådan der. Få kørt den godt igennem og få den vasket ordentligt. Rundt om alle tingene her. Og så over i rensespanden først. Ordentligt ned, så er den ved at være ren. Og så over til det varme vand. Med shampooen i. Og så op igen. Og så kører vi videre med den næste firkant. Og igen, helt ind i logoer og det hele. Ordentligt op under over alle stederne her. Oppe i håndtaget her.
på den firkant der. Over og skyld igen. Og så kører vi ellers bare derudad med firkanterne. Så er vi på sidste omgang skyller. Bilen er nu vasket, så vi skyller den så godt som vi kan. Og så går vi den igennem for de fejl, der er kommet. For det er nemlig det, den næste video i det næste nyhedsbrev handler om. Det er, hvad skal vi gøre, når vi har gjort det her? Fordi vores voks burde stadig være der. Vores lakforsegler burde stadig være der. Så der er ingen grund til at begynde at gå videre til de næste trin endnu. Vi skyller og kigger. Prøv at kigge her engang nu, hvordan det perler på den. Det perler jo ingenlunde lige så godt, som det gjorde før vinteren. Men det er lige nøjagtigt grunden til, at vi ikke går videre til det næste trin endnu, fordi når vejret ikke er blevet bedre, end det er endnu, så kommer der altså stadig salt. Det vil sige, det der med at fjerne flyverusler og fjerne tjære, vi skal lige vente lidt længere. Den næste video, som vi laver lige om et øjeblik, den kommer til at vise jer præcis, hvordan I skal gøre det. Så der var den. Det er sådan, som vi klargør bilen efter vinteren. Pre-wash. Skyld. Pre-wash. Pre-wash. Affedt de steder, der hvor der ikke er lak. Få lavet fælden ordentligt. Få skyllet det hele ned. Når vi nu står med den her bagefter, så er den ren og fin. Men jeg kan godt høre, at der sidder lidt skidt i den. En lille smule skidt i lakken stadig. Der er også lidt pletter her. Det kommer den næste video til at handle om. Så indtil videre. God arbejdsløst. Kom ud og få det gjort en enkelt gang nu. Så få det gjort en enkelt gang om måned. Og så få gjort bilen klar til sommeren. Hygge. Hej.